Jeg vil gerne bevise handlingskoefficienten i linjens ligning. Man starter med at tegne et koordinatsystem og indsætte 2 punkter. Helt tilfældigt. Og så navngiver man punkterne x1, y1 og x2, y2. Og så tegner man en ret linje. Så starter man med at sætte punkterne ind i ligningen. Så skal man trække ligningerne fra hinanden. Så ophæver vi parentesen. Her kan vi så se, at B går ud med hinanden. Og tilbage har vi stående y2 minus y1 lige med ax2 minus ax1. Så sætter vi a ud for en parentes. Og det sidste, vi så skal gøre, det er at dividere med x2 minus x1 på begge sider af lighedstegnet. Så kan vi se, at x2 minus x1 går ud med hinanden. Tilbage har vi stående a lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Jeg vil gerne bevise skæringspunktet i linjens ligning. Vi starter igen med at lave et koordinatsystem og indsætte et helt vilkårligt punkt. Vi navngiver punktet x1, y1. Så starter vi med at indsætte punktet i linjens ligning. y1 lige med a gange x1 plus b. Så trækker vi ax1 fra på begge sider. y1 minus ax1 er lige med ax1 plus b minus ax1. Her kan vi så se, at ax1 går ud med hinanden. Tilbage har vi så stående b er lige med y1 minus ax1.